Hej, velkommen til den her video. Det er pensionisterne, der boller børn. Vi er ude på en boksning-turnering, og her er... Hvad hedder du? Jeg hedder Matti, og jeg har gået til boksning i 7 år. Ja, og hvad kan du godt lide at lave? I fritiden? Ja, Og boks? du godt lide at bokse? Ja. Okay. Hvor mange turneringer har du vundet? 27. 0. Ja, hvor mange har du dræbt? 2. Okay. Så hørte I alle sammen det. Det var Matti! Han har gået til boksning i 7 år. Nu er det hans modstander, Daniel! Hvor lang tid har du gået til det? 5 år. Hvor mange turneringer har du vundet? 4. Hvor mange dræb har du lavet? 0. Okay. Har du planer om at vinde den her? Ja. Nej, lige sidste spørgsmål over ham her. Og jeg elsker... Har du planer om at vinde det her? Ja, for helvede. Ja, det er hvad vi kan lide at høre. Rejs jer op. Det er vores sted, hvor vi bokser. Og det er Matti mod Daniel. Ja. Stil jer i jeres pladser. Stil dig, mand. Er I klar? Kom. Et 0 til Matti. Jeg tror ikke, der var nogen, der fik pointet der. 1-1. Det står 1-1. Daniel fik lige et point her. Hvad siger du til det? Det er fedt! Ja. Du har også fået et point. Hvordan har du med det? Det er fint nok. Synes du kan gøre det bedre? Ja. Okay. Jeg skal bare lige spørge om noget. Ved I, hvad man spiller til? Man spiller til 10! Go! Så et til Matti. Ej! Der er et gult kort der. Der er et gult kort. Der er et gult kort. Der er en advarsel. Der er advarsel. Okay? Hvis du gør det igen, så bliver du smidt ud. Er du okay? Ja. Vi begynder igen. Begynd. Det står 3-1 til Matti. Er I okay? Ja. Hvordan har du det med, at du fører med 2? Hvordan har du det med, at du er lidt bagud? Jeg laver comeback. Kommer du over, du kommer Comeback time. Okay, I må godt begynde igen. Hvad fanden, vi laver boksning? Hvad fanden er det der? Okay, jeg tror, hvis jeg fik det der point. Jeg synes lige, vi slapper lidt af. 3-2 til Matti. Ja, det kunne jeg godt fornemme. Vi begynder igen.
I okay? Ja. Jeg har aldrig haft det bag. Det er ikke boksning! Rosa, det står 4-1. Nej, 4-2 til Matti. Hvordan har du med, at du er ret dårlig lige nu? Hvordan har du det med, at du er 5-1? Godt. Nå så. Vi begynder igen. 7. Hey, væk. Der fik dagen pointer. 4-3. Begynd! Jeg tror, vi har en, der laver et eller andet kung fu herovre. Kom nu! Der fik dagen pointet. 4-4. Hvad skal vi gå i gang? Nu? Hold da kæft, mand. Det var et finisher kill, det der. 5-4 til Matti. Hvordan har du det med det? Godt. Har du det godt? Ja. Det er dejligt. Okay. Det står 5-4. Nu begynder vi igen. Fem. Okay. Go. Ja. Hvad fanden er det, I laver, mand?
6. Begynd. Begynd. Så, kan du ikke mere? Jo. Det er matchpoint, hvis han får et nu, så er han vundet. Du bliver nødt til at udligne, ellers så du tager. I går ud for banen, kom. I skal være her. Ja. Det er en advarsel til jer begge. Jeg tror lige, at jeg går indenfor, imens de lige finder ud af, om de har det godt. Der var ikke nogen, der slog sig i den her video, og vi er ikke færdige endnu. Han tabte, desværre. Altså Daniel, han tabte. Men nu vil han være kommentator og dømme den næste kamp. Så er Sebastian mod Marti. Finale. Round. Ja, det er Sebastian, der vandt. Og Sebastian vandt. Hvordan har du med at føre 2-0 over Matti? Fucking godt, mand. Ja, det er godt. Og Matti vandt. Fight! Fuck laver I? I skal bokse for helvede! Ikke lave fucking kung fu opvarmning. Sebastian vandt 3-1. Tillykke med sejren, Seb. Til Sebastian. Pas på! Det er et gult kort! Rejs dig op, mand! Så lad os kæmpe. 5-1 til 4-1. Begynd! Vil du sige mig? 6-1, mand! Nej, 5-1. 5-1 til Sebastian.
Dommeren siger 7. Okay, Matti blev lige gennemtæsket der. Smagen på mere. 6-1. 6-1. Okay, Matti vandt. 6-2. Hey! Nej! Fy! Din hund. Lortedommer. Jeg er ikke en dommer, jeg er kommentator. Fight. Ja, vi er begyndt. Vi er begyndt. Tre, 6 til Matti. Fight! Fucking færdig, mand! Hvordan var med at gennemteste den her lille dreng? Fucking godt, mand. Ja. Tillykke sejr. Alle sammen, der ser det ud. Slut min fucking pik, mand.